Vi er ankommet til Azorerne og skulle have alt dykkergrad frem. Karina, hun tager hjem i dag, eller undskyld, i morgen tidlig, og skal lige have et prøvedyk, så båden den roder helt vildt meget. Fordi vi lige skulle have helt ned i min kahyt og finde under gulvet alt vores grej, så vi kunne blive klar til at dykke lidt. Hej! Så er der nogen, der lufter ud, og Mette er her ikke. Det tror jeg er meget godt, fordi der roder rigtig meget. Rigtig meget rod. Hvad tror du, Mette ville sige til, at vi roder så meget? Jamen altså, hvis vi gør det af en god grund, så tror jeg, hun ville være tilfreds, men ellers så, hvis vi bare sørger for, at det er rent, når hun kommer tilbage. Ja, det skal vi nok, Mette. Vi skal nok sørge for, at det er pænt, når du kommer hjem. Hvad laver du mig? Jeg rydder op. Jeg kan ikke holde det ud mere. Så nu er jeg ved at rydde op og gøre rent. Shout out til Mette. Det er ikke sådan rigtigt. Altså jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det blev sådan gjort i bund, men det kan vi ikke rigtig for alle lige. Så nu sørger jeg bare lige for, at det sådan er livable, i hvert fald herinde. Nice. Gider du gøre det på mit værelse også? Nej. Jeg synes, jeg rydder op for nok mennesker. Nå. Ej, hvor er det svært det her. Det. Ja, sådan er det. Så sådan her ser det ud inde i min køje, fordi vi lige skulle have dykkergrad ud. Så hvor skal jeg sove i nat? So where did I go? I went flying all the way back to Denmark. Jeg er rent faktisk på vej til Danmark. Og det er jeg, fordi at min far, han har fødselsdag. Min far, han er sådan en, der rigtig godt kan lide at have fødselsdag. Og det ved jeg godt, hvad den er. Og jeg ved, det betyder rigtig meget for ham. Og jeg var ikke hjemme, da han havde 50 års fødselsdag. Der var jeg ude at rejse. Og nu fylder han 60, og så var jeg ikke hjemme igen. Og så besluttede jeg, at når jeg ikke var længere væk end Azorerne, så kunne det godt forsvares med et lille lyn ved sit hjem. Så lige nu sidder jeg på et hotelværelse. Jeg har forladt Moana og besætningen. Og det var med meget blandede følelser, fordi at, vi lige kom derned, og vi er vildt spændte, og vi er bare ud at se det hele, og opleve og dykke og udforske, og jeg er så misundelig på, at de andre de får et forspring. Og at jeg går glip af og se de andre starte på deres dykkercertifikat og sådan noget. Men ikke desto mindre, så skal jeg overraske min far. Og jeg tror, han bliver rigtig overrasket. Jeg glæder mig i hvert fald virkelig, virkelig, virkelig meget til at til at se hans reaktion. Jeg er i Düsseldorf lige nu. Jeg havde en mellemlanding her. Og i morgen tidlig flyver jeg til Danmark. Og vi hentede min mor. Og så skal vi overraske ham. Se om vi kan tage røven på ham. Så er jeg i Danmark. Det er virkelig underligt. Det føles sådan helt syret at bruge 5-6 uger på at sejle fra Danmark til Azorerne. Og så på 0,5, så er man lige tilbage igen. Nu skal du filme mig, der filmer dig. Det er mærkeligt. Så er det... Nu er det lige op over. Jeg har selv hjertebanken lige nu. Vi bliver hentet om 10 minutter, og mor og jeg har lavet en plan nu, som er, det er sådan lidt regnvejr, så jeg går med en paraply. Min far tror, at min mor skal med, og min mors veninde, så når vi går ned til den bus, hvor vi bliver hentet i, så går jeg med paraplyen, så han ikke kan se det af mig. Og så går jeg forrest, og så går hun bag ved at filme, og så når jeg kommer tæt nok på, og han kommer ud af bussen, så tager paraplyen væk, så han kan se det mig. Så det er planen. Vi ses.
Hej. Nu kommer min gave. Nej. Nej! I løgn! Nej, Mette for helvede! Ej, hold da kæft! Jamen, du er på Azores for helvede! Nej, Mette for helvede! Ej, hold da for det. Nej. Mette for fanden, fordi jeg sad og røg på. Ja! Nej! Det var da helt. The mission was indeed completed. My dear dad was so surprised and happy, and it made it all worth it. And we all had such a lovely day together. Skål, Moana. Skål, Moana. Skål, Moana. Skål, Moana. Skål, Moana. Både de gamle og de nye. Og til skibere og skrabtegne. Hej, min skat. Må jeg så høre, hvordan var det at blive... Jamen, det var fantastisk. Det var jo fuldstændig vildt. Hvordan kan du finde på at gøre det? Blev du overrasket? Det må man sige. Ja. Rigtig, rigtig positiv overrasket. Ja. Havde du en god dag? Ja, fuldstændig. Det gjorde du. Ja. Den tid. Det virkede som om, at... Det var da helt vildt. At det var bedre, end hvad du lige havde. Ja, jeg havde jo slet ikke regnet med, at vi havde noget som helst i den retning. Nej. Så det var jeg meget glad for. Det var godt. Jeg er glad for, at vi ser kunne være med til at give dig en god fødselsdag. Dejligt. Nu er jeg ikke var der sidste gang. Og hils min svigersøn. Det skal jeg gøre. Og sige tak. Jens! Jeg må komme hjem nu! Mor er kommet hjem! While I had been away, the crew had begun their dive training. Mai and Johannes, who are brother and sister by the way, were starting from scratch with an open water certificate, while Mads was advancing to dive master. And then the nightmare began. Staying at the Azores for a while, we needed to have a few jobs done. The Davids was for sure our top priority. But while the welder was at it, we thought we might as well have some other stainless steel work done. We needed a solid rail instead of our wires and a rack for our diving bottles. So we had a few people take a look at the job before we made a decision. They promised to start the following week and have the jobs done within 7 days. Hvad så, Mette? Jeg håber bare, det bliver nice nu. What is going on? Ja, nu prøver vi lige for tredje gang med den ting. Nu håber jeg, det bliver godt. Nu håber jeg virkelig, at der ikke er flere hovedpiner, og at det bare fungerer. Og når vi sejler ud, så sidder den der bare. Det vil være rigtig dejligt. Altså det lyder som om de... Det lyder lidt som om de har styrt. De kæmper på at i hvert fald finde ud af noget. Ja. Det lyder som om de er med på projektet. Ja, jeg har mest tiltro til det her, alle de ting vi har været i gang med den dinghy, så lige nu har jeg ro i maven. Happy with the arrangements that we just made, we headed out for a nice dinner to say goodbye to Lars.
Jeg viser ikke en cocktail. Omvendt verden. Bare drikke med viser ikke. Ej, det går galt, det der. And then we left the island to go visit Santa Maria for a few days. Santa Maria is just a few hours southeast of São Miguel, making it the perfect destination for a little getaway. On Santa Maria, we found the most beautiful spot to anchor, and we were all by ourselves. It surely felt like Christmas when I could finally unpack all my new diving gear. Besides all the gear for the crew, Michael and I got our own BCD, regulator, diving computer, and a lot of other cool stuff. Very exciting indeed. And then it was time to test it. It was my first dive on the trip, and I hadn't been in the water for a long time, so it felt amazing to be back and with my very own equipment. Diving is one of our great passions, and for us, the most perfect hobby to combine with sailing. We even took into consideration where the good diving spots are when we planned the boat. Jeg skriver log. Jeg logger min dyk. Vi gjorde, det skal man også gøre hver dag, for jeg kan simpelthen ikke huske, hvornår det var, vi gjorde det. Altså, vi dykkede første gang i 14, så tror jeg, vi tog to dyk dagen efter. Fordi nu er vi certificeret open water dykker og næsten advanced. Nice.
Jeg vil lige, den anden hånd. Lige holder den lige på min skulder. Jeg holder lige først med den anden hånd, så giv mig den anden. Mads, hvad skal der? Skal is. Bare for is. Og så vi skal have Oreo is, hvis de har den. Og det har fået nok hjemme. Hvis det har fået restocket på deres forsyning. Hvad så? Vi skal have is. Glæder du dig? Ja. Yeah. Må du godt få is så tæt på din sengetid? Det tror jeg ikke. Men min mor er ikke med, så det gør jeg ikke noget. Kan du sove? Hvad med den der røde der? Det er et lille stort dilemma her. Nej, den her skal. Hvor er den der is? Nej, der er også en anden iskort der. Michael, var det der den lå? Den der Oreo is? Ja. Og så har du taget den sidste til svang. Det var det værste. Det er min dårligste dag nogensinde. Det er min dårligste dag nogensinde. Ja, de ser her. Det er ikke lyst til. Hvad er der? Ægte Azores is. Ananas med ananas is. Nej. Det var bare den tredje cicade. Er den god? Vi er lige nu på vej ud og dykke. Der skulle være et ret nice fiskespot, som også er sådan lidt et dykkerspot, som ligger sådan lidt midt ude i det hele faktisk. Så der er hverken sten eller koralrev eller noget som helst, og vi kan heller ikke smide anker derude. Men har fået et lille fif om, at der skulle være nogle potentielt nice ting at se derude. Så vi sejlede ud med Moana, og så har vi lavet dinghien blive ind i havnen. Og så smider vi simpelthen bare lige noget ankerkæde ud, en 20 meter eller sådan noget. Og så er der en, der bliver ombord på båden, og så vi andre hopper i, og så hænger man simpelthen bare i ankerkæden, så man har et referencepunkt, og så ligger man der og kigger, og forhåbentlig ser noget nice. Det var meget sjovt at prøve. Det var sådan lidt vi hang bare og lavede ingenting og filmede lidt og vidste ikke helt, hvornår man skulle filme. Og... Hvad? Hvor er sidde på ankeret? Sidde på ankeret, ja. Så blev det sådan til sådan noget bare afventen, sådan nærmest sådan indtil vi begyndte at fryse for meget eller der ikke var mere ilt. Altså så det var bare sådan. Så gik vi op til sidst, fordi det var for godt. Hvad siger Mette, mor? Ja, det var det. Det var det var sjovt og lidt kedeligt og lidt mærkeligt. Også lidt flot. Også lidt skørt. Så det vi så nul. Jeg ved godt, jeg er en ny dykker og sådan noget. Det kan være det, derfor jeg er sådan lidt lalleglad hele tiden, men... Men jeg synes faktisk, det var ret fantastisk bare at ligge og holde fast i den der kæde og sådan... Det var meget meditativt. Det der blå noget, der bare... Når der bare... Hvor langt er der til bunden? 3 km hvorfor? Ret svært langt. Og det eneste referencepunkt, du har, det er din body og ankerkæden og båden op over og sådan... Det eneste, du sådan rigtig kan se. Det var solen.
og bølgerne. Det er ret magisk. Being back on São Miguel, we just hadn't got enough of the water. So we dove on the rig of Dory, just outside of the harbor. I tre der. Mads passiert her. Mads passiert. Oreo shake shoe. Oreo shake shoe. The last Oreo shake faktisk. Kan man få dem i den? Burger King findes det? Eller er det kun på Oxfam? Er det bare det bedste? Oreo shake og chili cheese. Tops. Det er det, man skal have til det her. Når man har fået sushi og pizza til hovedret. Jeg kan lige gøre den her. Man er ikke rigtig lyst, vel? And just like that, 2 months had gone by since we left Denmark, and it was time to say goodbye. Mai had fallen so in love with the lifestyle, though, that she had begged us to stay, so we were sending the boys home alone. Living so close together and sharing so many special moments, you can't help but grow attached. So it felt really strange to hug them goodbye. But we knew that it was only a see you later. Jeg har ikke sendt for mange snaps, men det er godt. Jeg prøver at sige, at det ikke er sådan en bitte små finsk. Ja. Det kan vi faktisk overhovedet ikke lave. Up next, our new crew arrives. Michael and I take a tour around the island. And our stainless steelwork turns out to be more challenging than we thought.